gav den et kontaktfløjt, og så kigger den, så får den ros for kontaktfløjtet. Den får ikke nogen godbidder, den får noget ros. Det bedste ved hunde er at se den ubetingede glæde ved at gøre noget for en. En hund er altid glad, hvis den vel og mærket bliver behandlet ordentligt. Men den glæde, den ubetingede glæde ved at arbejde for en, den gør, hvis den ved, hvad den skal gøre, så gør den det, og den gør det med glæde altid. Rolf, der hele sit liv har været hundeejer, arbejder i hverdagen som hundetræner med både jagt- og familiehunden. Og som om der ikke var nok hund i hverdagen, vil Rolf nu en gang om måneden tage aktuelle hundeemner op i familiejournal og dele sine mange erfaringer omkring menneskets bedste ven. Den skal kigge på en, den skal kunne lide at kigge på en, den skal kunne se sin fordel ved at kigge på en. Gør den ikke det, jamen så er der ikke nogen vej. Vi skal jo have en medspiller, ikke en modspiller. Man kommer ikke op og skændes med en hund på den måde. Så gør den helt automatisk det, man ønsker. Så det er ikke den store videnskab. Men det er nok det vigtigste at få kontakten. Det er det første, der er det vigtigste. Jeg tror, jeg vil give det råd, hvis man skal have hund eller har haft hund. Lad være menneskeliggøre den. En hund tænker som en hund og ikke som et menneske. Det er nok det bedste råd. Ja, hej. Du er en lille forsigtig en. Men nu fryser du ikke så meget her, for nu er du inde under jakken her, hva'? Skal vi give den fri?